Hvad er deres hensigt? At tabe sig eller at få muskler? Det er meget forskelligt. Det er faktisk begge dele, at det kommer ifra. Okay. Har medierne nogen indflydelse på, hvordan en flot og sund krop er? Det tror jeg. Det tror jeg, I som piger har ved mest om et eller andet sted, hvor meget medierne egentlig, reklamer og sådan noget, det påvirker. Det tror jeg nok. Jeg ved ikke, om det er derfor folk de kommer lige her. Jeg tror, folk de vælger at komme her, fordi de ikke gider noget andet holdsport som fodbold eller håndbold eller sådan noget. Det her det er jo mere, hvor man er sig selv og træner med sig selv heroppe. Selvom vi også har holdbanen, så er de jo stadig sig selv, når de er inde og træner. Så det er jo en lidt anden form for her. Og her kan du komme alle ugens dag. Det er jo ikke noget med kun 2 gange om ugen. Ja. Hvorfor træner gamle mennesker også? Det er man nødt til, hvis du skal holde din krop til, altså den skal kunne fungere hele tiden. Og du skal først starte så tidligt, som du kan holde din krop ude. Så unge mennesker, der ikke træner, de får altså en skidt krop, når de bliver ældre. Og det bliver noget med rygproblemer og ledproblemer. Så det kan kun anbefales alle trænerne. Det behøver ikke være sådan et sted som her. Det er næsten uanset hvilken slags træning du laver. Hvorfor tror du, der er mange unge, som træner? Jeg tror, der er lidt mod i det nogle gange. Og så specielt hos drengene. Det er meget med, at de skal have en flot krop, tror jeg. Det er lidt sjovt med drenge et eller andet sted. Rigtig mange af dem, der kommer heroppe, og jeg ved også nede i de andre centre, det er meget med at træne overkrop, fordi man skal kunne vise et eller andet frem her. Det sjove er, altså, når man ser dem på stranden om sommeren, så er de jo ikke trænet ben, så de går med sådan nogle meget lange shorts, så man ikke kan se de her tynde stankelben der. Altså, det... Bliver man glad for sin krop, når man er slank? Det ved jeg ikke, jeg er ikke slank eller noget, men det tror jeg, jeg ved ikke, hvad man går ud fra at være slank af. Men hvis man kan lide at se sin krop i spejlet, så har man vel opnået det, man gerne vil. Er motion godt, og hvorfor? Og motion er godt? Ja, selvfølgelig er motion godt. Det giver velvære. Du får en krop, der fungerer praktisk taget igennem hele dit liv. Og så er der den sideeffekt, når du træner, som også rigtig mange oplever her, når man først begynder at blive lidt bitter af det og sådan noget. Så sker der noget op i hjernen også, som gør dig glad. At du bliver bedre humør, simpelthen. Så ja, det er rigtig godt så. Hvad er en god krop? En god krop, det er en sund krop, og en krop, du er glad for. En krop, du er tilfreds med, og ja, så er det også en flot krop. En generelt trænet, og en krop, du er tilfreds med. Ja. Hvorfor er det vigtigt at have en trænet krop? Altså, du kan jo undgå rigtig mange sygdomme ved at have en sund krop og muskulatur. Det er vigtigt. Det kan du få brug for i rigtig mange situationer. Og så er det også vigtigt, så kan du risikere, eller du kan være så heldig at få lov til at leve længere, hvis du har en sund krop, en sund og trænet krop. Får man bedre selvværd, og bliver man mere glad for at have en sund og flot krop? Det er jo forskelligt fra person til person. Der er nogen, der er glade for at have en krop, som måske ikke er den mest trænede, og så er der andre, som det er rigtig vigtigt at have en sund krop. Og det er jo individuelt. Så det kan du ikke rigtig give et generelt svar for. Det vigtigste er jo, at du er glad for din krop og ja, er tilfreds med den krop. Hvad er sund kost? Sund kost, det består af alt muligt forskelligt, som kroppen og hjernen har brug for. Altså det vil sige, at den skal være varieret og bestå af mange forskellige ting. Gerne mange farver for at få alle næringsstoffer og vitaminer, som kroppen og hjernen har brug for. Kan man spise meget, når man træner? Ja, man skal faktisk ikke spise meget, når man træner. Og man skal stadigvæk spise sundt, når man træner. Men der er jo nogen, som spiser flere proteiner, for eksempel, hvis de styrketræner hårdt. Hvis de skal have store muskler, for eksempel. Men hvis man bare vil have et sundt hjerte og sådan noget, så skal man fortsætte med at spise den sunde, varierede mad, som man hele tiden spiser. Og drikke rigeligt med vand. Hvorfor skal man spise sund kost? Man skal spise sundt, fordi at kroppen har brug for eksempel vitaminerne. Og det får man kun, hvis man spiser alle mulige forskellige slags ting. Og får man ikke sine vitaminer, så får man jo pludselig en masse sygdomme. Spiser man for meget fedt gennem et helt liv, har man jo risiko for at få blodpropper og diabetes og alle mulige ting. Det kan man til dels forebygge ved at spise sundt gennem hele livet. Så det er jo vigtigt også, at unge mennesker får spist alle de gode ting,
så de kan vokse op og blive sunde mennesker. Hvorfor skal man spise varieret? Du skal spise varieret, fordi kroppen har brug for forskellige ting. Og hvis man kun spiser franskbrød og pølser, så får man jo kun 2 slags næringsstoffer, og kroppen har brug for rigtig mange slags ting. Der skal både være proteiner og kulhydrater, og fibre, vitaminer og mineraler, og vand har den også brug for. Det får man kun, hvis man spiser en varieret kost. Man kan altid vælge at tage en vitaminpille, men den går jo ikke ind og dækker andet ud over vitaminerne. Hvad sker der, hvis man spiser for meget? Når man spiser for meget, så går man hen og bliver overvægtig. Der er jo ikke så meget andet at sige til det. Altså, og man får det jo dårligt med sig selv, hvis man har for mange kilo på kroppen. Både op i hovedet får man det dårligt, fordi man ikke er tilfreds. Og kropsmæssigt, fordi man føler sig tung, og man overgår ikke så meget. Så det kan ikke anbefales. Hvad sker der, hvis man spiser alt for lidt? Jamen, der sker jo det med kroppen, at den får i hvert fald ikke de ting, den har brug for. Og man går hen og bliver undervægtig, og så går man igen hen og får det dårligt. Fysisk i hvert fald. Og man taber sig. Det er en rigtig dum spiral at være inde i. Og hjernen får heller ikke de ting, den har brug for, hvis man ikke spiser noget. Man risikerer at løbe ind i noget anoreksi. Der er jo mange spiseforstyrrelser. Man kan jo både have overspisning, hvis man spiser alt for meget, og anoreksi og bulimi, altså der er mange ting. Hvis man som ung menneske spiser for lidt, er der en chance for, at man render ind i noget anoreksi eller bulimi. Og det er jo rigtig uheldigt. Hvad sker der, hvis man spiser for lidt? Så hvis du får for lidt mad, så går du hen og bliver for tynd. Det er jo et meget usundt liv at leve, når man er for tynd. Altså, kroppen får ikke de næringsstoffer, den har brug for, og man har måske ikke så meget overskud til klassen eller skolearbejde og sådan noget ting. Så det er både ærgerligt og uheldigt at spise for meget og spise for lidt. Det har konsekvenser for kroppen. Tak fordi I så med! Farvel!